så er vi på. Ja, en af de bedste ferier, jeg har været på, det var en dykkerferie i Lysekil, Bohuslän. Jeg har også været på dykkertur i Middelhavet, men det var altså ikke det samme. Der var altså ikke det samme liv, som det er i svenske skærgården. Der er lidt koldere, men skidt, vi havde dragt på. Et af mine værste ferieminder, det var, at jeg var i Cuba, og så havde jeg spist nogle rejer på en restaurant, og så fik jeg simpelthen en dårlig mave i flere dage, hvor jeg lå med kramper, ondt i maven på badeværelsesgulvet. Og der var en læge, der hvor jeg boede, som mente, at det var nok fint nok, det gik over af sig selv. Ja, og et godt minde, der kan jeg fortælle, at jeg var i Kambodja for nogle år siden med mine børn, og der er sådan et stort tempelkompleks, Angkor Wat, hvor vi var oppe, og på det tidspunkt var børnene sådan, jeg ved ikke lige, de var lidt yngre, end de er nu i hvert fald, men stadigvæk, så synes jeg, det var vildt sjovt at gå op ad alle de her trapper i de her forskellige templer og spændende bygninger. Så det var en rigtig god dag. Det er for 30 år siden, da jeg mødte en af mine allerbedste venner, som arbejdede på det hotel, hvor jeg var. Så 14 dage, det klikkede, og vi har været venner lige siden. Med min bedste ferieminder, der er det nok, enten var det, da jeg var i Prag med min skole, fordi der var en masse spændende ting, eller også var det, da mig og familien var på Malta, hvor det var i efterårsferien, så det var meget rart at komme et varmt sted hen. Ellers har det bare været alle mulige hyggelige steder herhjemme i Danmark, så ja, det har været lidt forskelligt. Jeg tror, at mit bedste ferieminde, det er noget så kedeligt, som at jeg var på Bornholm med min familie i sommerhus. Ja, det var det. Altså, jeg har for nylig været i Lalandia i Billund sammen med resten af familien. Skøn tur. Vi boede i et hus. 9 personer. Alle aldre. De 2 mindste var 2 år og 7 år. Altså, det var skønt. Som sagt, boede vi i samme hus, spiste sammen og var oppe i Vandland, Akvadrome, som var fantastisk. Så vi havde 2 dejlige dage og nætter. Vi skulle en tur op til Stockholm for et krydstogt, Stockholm-Helsinki og tilbage. Og jeg lige revet noget sygdom med hjem fra arbejdet, så vi skulle tage en bustur fra København til Stockholm, hvor jeg havde næsten 40 graders feber og havde det så dårligt. At sidde 9 timer i en indelukket bus og ryste kold sved. Og så kom jeg på en færge bagefter, hvor det gynger og blæser, og jeg havde det så skidt. Men der var nogle gode koncerter på færgen, så det var meget fint, at vi lige kunne slæbe sig hen fra hytten og stå og holde fast i sikkerhedshegnet, så knoerne var hvide. Mit bedste ferieminde, det var, da jeg var i sådan en hytte oppe i Sverige, og så lige pludselig, så var der bare sådan en el. Det er jo stykket, vi spiller, ikke? Nå, så ved jeg det ikke. Jeg skal på nu. Så. Men